Bettina, tillykke med andenpladsen her i championatet for tak. 5 års heste. Det er ikke meget, du har siddet på Sirius. Nej, det var små 14 dage. Hvordan er den store hest at være på? Jamen, han er en utrolig god fyr. Han vil rigtig gerne gå til arbejde. Og han er egentlig rigtig ridelig, selvom han er stor. Og han kommer jo meget stort i galoppen og også i traven. Men jeg synes, han er egentlig rigtig nem at styre rundt på. Ja. Hvordan er det at ride de her unge heste, Bettina? Ja, altså, jeg synes jo, det er mega sjovt, og den der udvikling, man kan have med dem. Jeg kan jo ikke sådan, de der helt unge, som skal tilrides, det er ikke lige mig. Men når jeg ved, at der både er stopknap og sådan nogenlunde styrknap, så kan jeg godt lide at uddanne på dem. Og de der faser med forskellige indlæringsting, hvor at vi skal begynde på nogle nye ting, og hvor vi også, nu skal vi hjem og have øvet lidt arrangementer og sådan noget, så vi er klar til næste år. Det synes jeg er mega sjovt. Ja. Stor hest.